I dag skal vi lave butter chicken. Det er noget af det bedste, jeg ved. Der er ikke noget som den her varme og cremede og krydrede sovs. Og det her lækre møre kylling. Så det vi skal lave i dag, det er mit bud på en butter chicken. Og der er rigtig mange måder at lave en butter chicken på. Og jeg foretrækker at gøre det på følgende måde. Så følg med. Jeg starter med at marinere mit kylling. Og det skal lige skæres ud. Jeg skærer det bare i sådan nogle mundrette stykker. Nogle foretrækker at marinere kyllingen i sådan en yoghurtmarinade i nogle timer. Eller gerne i 24 timer. Og det kan man også sagtens. Det er også super lækkert. Man får noget super lækkert og mørt kød. Det foretrækker jeg ikke lige at gøre, og det er også mere, fordi det er lidt mere omstændigt. Nogle gange er det selvfølgelig fint, hvis man har tiden til det og overskud til det, men det er bare ikke altid i hverdagen, at jeg lige har tiden til at marinere kød i 24 timer. Så i den her version, der skal kødet altså bare marineres i cirka 20 minutter. Og ikke i yoghurt, men bare i forskellige krydderier og noget salt. Så kommer jeg lige kyllingen op i en skål. Og så skal der lidt forskellige ting i. Jeg bruger sådan en ingefær paste her og også en hvidløgspaste. Og hvis man ikke lige har det, så kan man også bare rive noget ingefær og rive noget hvidløg. Men det er altså rimelig essentielle smage det her, så det skal altså i. Lidt ingefær og lidt hvidløg. Der kommer også en lille smule chili i. Og chili kan man som altid bare tilsætte efter smag. Der kommer også lige en lille smule garam masala i. Og så skal der selvfølgelig også noget salt i. Det giver jeg bare et rigtig godt mix. Så er kyllingen sådan set klar til bare lige at stå og hvile i cirka 20 minutter. Man kan også sagtens lade den stå i en time eller to timer, hvis man har tid til det. Men altså, det her det dufter allerede helt fantastisk. Jeg sætter låg på, og så sætter jeg det lige i køleskabet. Og inden vi lige går videre, så kan jeg godt bare lige tænke mig at høre, hvilke retter synes du, at jeg skal lave i de kommende videoer? Jeg har masser af idéer, men det er altid fedt at få jeres input, så skriv gerne lige en kommentar nedenfor. Og nu er det tid til at hakke løg. Og løget her, det skal bare hakkes groft. Det hele, det skal blendes til sidst. Så er der ikke nogen grund til at stå og bruge alt for meget energi på at hakke løget super fint. Jeg hakker også lige to fede hvidløg. Og som altid, så kan du finde de præcise opskrifter i linket til min hjemmeside, som står nede i beskrivelsen. Nu har kyllingen marineret i cirka 20 minutter, og det dufter stadig helt fantastisk. Nu skal den steges af på panden i lidt olie. Og jeg sørger for at varme panden sådan ret godt op, inden jeg lige kommer kødet på, for ellers så kommer vi bare til at koge kyllingen, og så bliver det sådan lidt noget sjaskværk, og vi vil gerne have lidt stegeskorpe på det. Og så er det med, at bare lige lade det være. Ikke rør for meget rundt i det, fordi så bliver panden kold, og så igen så kommer kyllingen til at udskille en hel masse vand, og så koger vi kødet i stedet for. Vi vil gerne have lidt stegeskorpe, så jeg lader den bare lige stå og stege et øjeblik, inden jeg rører den igen. Så prøver vi lige at vende stykkerne, og det ser godt ud. De har fået lidt farve. Det er perfekt. Nu er kyllingen sådan set brunet af. Den har bare lige fået en lille smule farve. Den er ikke helt gennemtilberedt, men det er helt fint. Den skal nemlig ned i sovsen lidt senere. Så nu tager jeg kyllingen af panden. Og nu sidder der sådan en hel masse nede i bunden af panden her, som jo egentlig er brændt sådan en lille smule fast, men det er også en hel masse smag, og den smag, den vil vi ikke gå glip af. Så nu hvor vi skal stege løgene, så steger det i den samme gryde. Jeg skruer lidt ned nu, fordi løgene skal ikke brænde på. Så kommer jeg en lille smule mere olie i, og så kommer jeg løgene på. Og nu er det jo butter chicken, så jeg kommer også lidt smør på. Så kommer jeg også hvidløg på. Og grunden til, at jeg ikke putter hvidløg på sammen med løgene i starten, det er fordi hvidløg har en tendens til at brænde lidt hurtigere på end løg. Så det må jeg lige være lidt mere forsigtig med den. Så er det tid til at komme lidt krydderier på. Vi skal bruge en hel del garam masala, noget gurkemeje og en lille smule spidskommen. Det kommer vi ned i. Og det rister vi lige af. Og grunden til, at vi rister det af, det er også ligesom for at aktivere krydderierne her. Så lige med, så begynder det at dufte. Helt fantastisk. Så skal vi have lidt tomater i. Jeg bruger nogle hakkede tomater på dåse, og jeg bruger en af ret høj kvalitet. Den her fra Mutti, de plejer at smage rigtig, rigtig godt. Hvis man er helt vild, og hvis man har adgang til friske tomater, det er nok primært i sommermånederne, så kan man sagtens lave det med friske tomater. Det giver rigtig, rigtig lækker smag. I med tomaterne. Der kommer også lige en lille smule vand i. Og så skal der også cashewnødder i. Så skal der en lille smule salt i, lidt sukker,
lidt chili igen efter behov eller efter smag. Det giver vi bare lidt godt mix. Og så skal den her sovs gerne have lov til at stå i sådan 15 minutter cirka under låg og bare lige hygge sig en lille smule. Og imens så skal jeg have kogt lidt ris. Og jeg tillod mig altså lige at lade være med at vise, at jeg skyllede risene. Jeg håber, at I kan finde ud af at koge ris. Hvis ikke, så er der helt sikkert andre på internettet, der har en guide til, hvordan man koger ris. Nu har den her bandit stået og hygget sig i cirka 20 minutter. Jeg har også fået kogt lidt ris. Og nu skal alt indholdet her blendes til en virkelig cremet sovs. Og det gør jeg altså lige ved at hælde alt det her over i en ny skål. Og så skal jeg i gang i min stavblender. Og jeg blender altså den her sovs sådan rimelig intenst og i ret lang tid, fordi jeg gerne vil have den så cremet som overhovedet muligt. Så er sovsen blendet til en sådan rimelig smooth og cremet masse, men for at gøre den endnu mere cremet, så skal jeg altså lige sige den igennem den her bandit. Og det her det er selvfølgelig et valgfrit step, fordi det ændrer jo som sådan ikke på smagen. Det gør den bare mere cremet og lækker. Det gør kun noget for konsistensen. Men hvis du spørger mig, så er konsistens også en ret vigtig del af et måltid. Og fordi jeg har blendet den så godt, så er det faktisk utrolig lidt, der er tilbage her i sin til sidst. Det er bare sådan lige lidt tomatskaller og lige lidt af det, som er lidt for groft til at komme igennem sin her. Så det er virkelig, virkelig en cremet sovs det her. Det bliver lækkert. Godt, nu mangler vi bare et par små ting. Der skal selvfølgelig lidt mere smør i. Sådan. Så skal der også lidt lækker fløde i. Og så kommer jeg også min kylling i. Og så skal det her sådan set bare have lov til lige at stå og varme op. Smøret skal selvfølgelig lige smelte. Og jeg gør det under omrøring, sådan så at smøret ikke bare lægger sig ovenpå, men sådan så det ligesom bliver en del af sovsen her. Og det ser bare sindssygt lækkert ud, det her. De her cashewnødder, de er også med til at gøre den sådan endnu mere cremet og rig, den her smag. Så man kan sagtens lave den uden cashewnødder, men jeg synes, at de her cashewnødder, de virkelig er prikken over i. Og som jeg nævnte tidligere, så kyllingen den var ikke 100% gennemstegt, så det skal lige have lov til sådan lige at stå og varme i cirka 5 minutter, indtil vi er helt sikre på, at kyllingen er tilberedt. Så er vi faktisk ved at være i mål. Jeg smager bare lige sovsen til den sidste gang for at se, om den skulle mangle lidt salt, lidt syre eller lidt sødme. Den sidder lige i skabet. Så skal der bare anrettes. Vi starter selvfølgelig med lidt ris. Og så den her fantastiske butter chicken. Og lidt knuste cashewnødder. Og hvis man kan lide det, en lille smule koriander. Det ser magisk ud. Og det dufter fantastisk. Jeg elsker butter chicken, og jeg kan ikke vente med at smage det her. Og nu er der vist ikke andet for end bare at dække ind. Det smager fuldstændig magisk. Hvis du spørger mig, så smager det lige så godt som det, man får på restauranterne. Og jeg er nødt til at sige, at det er altså ikke kyllingen, der er stjernen i den her ret. Og det er heller ikke meningen, at det skal være kyllingen. Det er den her sovs, som bare er så utrolig rig på smag. Det er en eksplosion. Så hvis du ikke er til kylling, så kan du sagtens erstatte den med noget andet. Jeg laver den også tit med det, der hedder panierost, som er hytteost, som bare er sådan presset meget hårdt. Så det minder sådan lidt om tofu faktisk, men det smager også helt vildt lækkert. Jeg tror ikke, jeg har mere at sige. Udover at huske at subscribe til min kanal, husk at lave maden derhjemme for katten da. Og husk også meget gerne at smide en kommentar med idéer til, hvad jeg skal lave i fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I følger med. Nu skal jeg have min frokost.